begynde at lave deres bar, det jo. Kan du ikke lade noget? Nej. Bare alt det, vi har med. Vi har så meget med. To puder og det hele. Der står der puder, der ikke. Bum bum. Bum bum. Den siger bum bum. Det er en illustration. Hvad? Den, der klapper flyet. Ej, er du den, der klapper? Er du den, er du den, der klapper, når det er let? Når du er ned? Ja, du er sådan ned. Det har jeg aldrig gjort. Jeg har aldrig styrt ned. Nej, jeg har aldrig gjort det. Jeg var nødt til at gøre det, så jeg tror, det kan hjælpe. Ej, for helvede. Okay, det der. Det var lige for at sætte med i bilen, vi gør det. Ej, har du seriøst set time? Ej, hvor god. Er vi nede på 3 timer nu? Ja. Ja, præcis. Skål. Ej, jeg ved at skåre. Er du klar? Så er vi den første flyver. Nu fik lige den next pillow. Fik lige også. Du ser så godt ud. Den er bare. Ja. Ah, det er fedt. Ja. Hvad er status lige nu? Vi er sådan set i Manila, og vi er ved at løbe lige her under ryggen. Karoline er godt i gang med at strække ud. Ja, det er godt. Så er vi fandme landet. 21 timers rejse er slut. Du skal også tjekke din, det der timing-ting, du har sat til, da du kørte. Gud ja. Skal prøve at se. Ej, glem at vi har hentet vores bagage. Hvis den stadigvæk er der. Så! Så skulle der lige masker på. Hej! Hell to the year. Så er vi landet, og vi har lige fået vores kuffert, og det gik fucking hurtigt. Hvad synes I? Jeg elsker det. Jeg kunne godt bruge så mange lys derhjemme.
Sedap kok.